Er du den, der sidder og keder dig? Så læg mobilen og tag en pose chips. For det gør nemlig dit humør helt i top. Ja, prøv at smage. De smager helt vildt godt. Ja, jeg har ret. Fantastiske. Ikke? Så husk altid at vælge noget andet, hvis du keder dig. I stedet for mobil eller noget andet. Hej alle sammen, tak fordi I så med på den her video. Det var en sketch, men jeg ved ikke om det var den første sketch, fordi den der plet og tot, det var jo også en slags sketch, men det er lige meget. Ja, så glem ikke at like og subscribe, del og kommentere, og så håber jeg, at I kunne lide videoen. Og så ses vi næste gang. Farvel, ha' det godt. Hej, hej.